den er mega fræk. For du er nemlig ligesom mig, og du hedder Preben. Og din mor, Fissemund, hun er bare en steg. Hun lugter af rødbedesnask, når hun sidder fast. Ludermand, du skal ikke give op. Bliv ved med at sætte din krop, din dumand. Kom hen til mig, jeg vil lege med dig. Ludermand, du skal ikke give op. Bliv ved med at sætte din krop, kom nu her, leg med mig, din dumand. Jeg vil bolle dig, Pokémon.